Hvad skal det svært til hovedet for det dobbelt A til B? Og velkommen tilbage til en ny video af... En ny video. Okay, hvad er det svært? Hvor var vi hen sidste gang, vi lavede en video sammen? Vi var i skal! Vi var i skal! Og som vi nok kan se, så er der gået lidt tid. Vi har været på ferie, blandt andet. Vi har været i Barcelona, har vi ikke det? Jo! Nej, du var ikke med. Han var ikke med. Jeg har været på ferie, jeg har været til lidt festivaler. Så vi har haft lidt travlt, det er rigtigt. Så indtil at vi kommer med en ny banger, yes, så laver vi den her hurtige video her. Og vi er trods alt, er det rigtigt, vi er bedste venner med? Vi er i hvert fald rigtigt, vi er ligesom brødre. Vi er ligesom brødre, forstår du? Vi burde jo kende hinanden ind og ud efter de her 4 år. Er vi enige om det? Vi burde jo kende hinanden, vi burde vide alt om hinanden. Ja, altså efter min opfattelse, så ja, så burde vi kende hinanden 100%. Præcis. Så det der kommer til at foregå, det er en lille slags bedstevenne-quiz. Jeg har 5 spørgsmål, du har 5 spørgsmål om en selv. Så det vil sige, jeg har for eksempel 5 spørgsmål om mig selv, som jeg skal stille dig. Hvis du ikke kan svare på dem, de 5, så skal du have slag. Yes. Per spørgsmål. Mm. Hvis jeg ikke kan svare på deres spørgsmål, de 5 spørgsmål du har, så skal jeg ikke have slag. Okay? Giver det mening? Ja, selvfølgelig. Det var godt, min bror. Tak. Jeg har lært det her på TikTok. Prøv at se her, hvordan jeg vinder. Uanset hvad. Sten, saks, papir. Nu! Sten, saks, papir. Nu! Uanset hvad. Hvem er min yndlingskunstner? Altså, hvad hedder det, i forhold til sanger? Altså, kunstner og sanger? Helt klart rap. Helt klart rap. Jeg tager godt ud. Jeg har det. Jeg host with the most Snoop Dogg! Må jeg give dig et hit? Ja. Yeah. Okay, der er så mange derfra. Det er en fra UK. Pretty. Det vidste du sgu ikke. Det vidste du sgu ikke. Skal jeg så ikke være omvendt? Nej, så er der ikke noget. Det kunne være, hvis man svarer forkert. Og hvis man svarer rigtigt, så er det en krammer. Hvor mange søskende har jeg? Hvor du lader som om du kender. Hvor mange har jeg? Jeg kommer bare med et bud. Ja. Altså, jeg har kun med én. Vil jeg gerne lige understrege sig at sige. Okay, jeg har... Hvor mange bud har jeg? 2 eller 1? 1. Okay. Fuck. Jeg vil sige... 5. Er det rigtigt? Nej. Nej, det er det sgu ikke. Du siger, er det rigtigt? Okay, 4. Jeg svarer forkert, så... Var det ikke synd, da? Jo, det var det. Jeg ved ikke, hvad der er synd ved at give et slag. Hvilke lyde kan jeg godt lide at lave? Lad mig sige det sådan, jeg har sagt. Altså, det er noget, der ligger nær det, når du siger selv. Okay. Den ene, det er... Ja! Er vi enige? Ja. Og den, det er... Hvordan laver du det? Mujibu! Ja, de bruger noget, du lige afslører derinde, men det var det, jeg mente. Der er tre. Okay. Hvad er den sidste her? Altså, det er en lyd, men jeg er meget fascineret af at sige. Jeg ved ikke, hvad det er, den her. Nej. Ikke den. Nå. Rufna. Nej. Er det Schnicke? Nej. Rafna. Lad være det, man. Okay, jeg tager... Det kan du gøre hjemme med ham. Nå! Wankira! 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 Okay, men det tager jeg som nødlag. Det tæller ikke. Jammer, bror. Tror du, det er en tegn? Hvem er min yndlingsrapper? Har jeg 3 bud? Nej, det er en anden dag. Hvorfor ikke, bror? Du har 1 bud, har vi det. Okay. Han er fra USA. Pop Smoke. Hva? Nej, du må gerne få 1 gæt mere. Busta Rhymes? Fuck, bro! Busta Rhymes? Nej, bror, desværre, det er 50 Cent. Kom her. Hvorfor kan det være 50 Cent? Du, hvordan kan det være 50 Cent? Det ved du godt, bror. Like, go Charlie, it's your birthday. I'm taking it to the candy shop. Kom. Hvad er det, jeg bedst kan lide ved mig selv? Altså, udsynsmæssigt. Det er din tal. Altså nu, din nye tal. Der er 3 ting. Nej, jeg ved det godt. 3 ting, bror. Du kan ikke bare lave 3 ting, bror. Dit hår. Det er det ene. Det andet, det er dit smil. Dit charmerende smil. Er vi enige? Ja, det er første gang, jeg har fået det her charmerende smil. Det har du nu i hvert fald. Det havde jeg ikke. Hør mig om, om I kan lide mit smil eller ej. Så lav det til kameraet. Ja, det har trækket tilbage. Det er ikke dit smil. Det er dit skæg. Mhm. Var det 3? Ja. Er det hår? Ja, men var det ikke noget, hvis du kender alle 3 rigtige, så må du slå om væk over? Nej! Du sagde jo, så hård, smil og skæg. Er det rigtigt? Jamen, det er en udmelding, der kommer fra ham. Jeg kan ikke erkende den. Jamen, hvad erkender du så? Hvad er så svært? Jeg erkender, der er 3 ting, jeg kan lide med mig selv. Jamen, hård, dit skæg og regler. Dine læber. Eller nej, jeg ved det. Din dejlige zoom-elskæg. Nej. Ikke dem. Der er besvaret forkert. Hvad er det svære svaret? Du skal ikke have svaret. Du har tænder! Jo, det sagde jeg også, mand! Okay, nej, det gjorde jeg. Jeg sagde smil. Du sagde smil. Nej, du sagde smil. Hvad størrelse sko bruger jeg?
Du må ramme en halv størrelse forkert. Mig, jeg tænker sådan, at du har en rigtig stor fod i forhold til mig. Jeg tænker, hvis du trådte mig over fødderne, om det var med sko eller barter eller sandal, det ville jo gå an på mig. What the fuck? Jeg har da svaret jo, Oliver! En 43, 44 eller 45. Bro, du kan jo komme med tre forskellige igen. Okay. Bro, du sagde lige hele fucking skalaen, mand. Okay, min sidste bud, det er 44. Ja, forkert. Eller i Air Force One tror jeg 44, men normalt bruger 45. Nå, skal vi? Hun er det gældige. Vastakino. Jeg tror, naboen lige vågnede det her klasse. Hvem vil arbejde? Selvstændig salgsassistent. Salgsassistent. Det er det, jeg er ved at uddanne mig til. Er du klar over, hvor lang tid det tager? For jamen, når dit arbejde, det er jo, hvad hedder det, altså, som vikar i forskellige... Altså, du tænker, det arbejde, du tjener penge på, eller hvad? Ja, men nu har, det er vikar. Nu har jeg fået nyt arbejde. Jamen, det er stadig vikar. Jeg arbejder som vikar lige nu. Jamen, du arbejder i Rem 1000. Nej, det gør jeg ikke. Ja, du arbejder i Lidl. Nej. Pedel. Nej. Er du pedel? Nej. Jeg arbejder faktisk på Aarhus Business College, hvis nogen er ikke... Som hvad? Som, Nå, praktik, det der, hvad hedder det? Ja, men det var... Skolepraktik. Ja, men det var, men det var ikke rigtigt. Det sagde du ikke, det sagde du. Nej, det gør jeg ikke. Bro, hvad er det for nogle fede slag, bro? Du må gerne slå hårdt, bro. Jeg slog også hårdt. Hvorfor slog du hårdt? Ej, det var ikke meningen, bro. Du har brugt det slag, det skal bro, det her det er en ting, som du, hvad hedder det, du burde vide. Altså, det er noget, som du virkelig, virkelig burde vide, det her, okay? Ja, okay. Hvor stor er min kridt? Altså i centimeter. Over gennemsnittet, men nej. Jeg ser også over gennemsnittet. Jamen du godt, du sidst du så den. Hvor stor er den? Hvordan kan du huske den var? Jeg mindes sikkert, at jeg så den. Jo, det gjorde du. Altså, 25. Altså. Lak, jeg vil jeg vil ønske, bror, men det er forkert. Du skal tænke på, bror. Okay, så det ligger i Asien, bror. Og hvad synes du, det ligger i Asien? Og så siger jeg ikke mere, så siger jeg ikke mere. 25 centimeter, bror. Der tror jeg, du refererer til dig selv. Hvor stor er 25 centimeter, kan du vise mig? Sådan her, kinder. Så du tror, min slung, den er så sådan... Slung! Sådan her, vel. Det svarer næsten til sådan 25. Jeg giver mig den slag. Hvordan kan du nogensinde sige, at 25 bruger? Hvad er det rigtige svar? Hvad? Hvad er det rigtige svar? Det er rigtigt svar. Det skal vi selvfølgelig ikke have. hvad hedder det? Det siger jeg ikke. Det er bare, hold lige kæft dig. Hold lige kæft dig. Okay, sidste og final spørgsmål, mine damer og herrer. Hvad er min stærkeste side? Man. Altså min stærkeste side. Din stærkeste side, det er nok, at du kan være dig selv, at du meget dig selv, og gør, hvad der passer dig. Du tænker ikke på, hvad andre synes om dig. Du er ligeglad. Og så er du også god til at ryste røv. Nå, så griner man bare. Det synes man bare ikke gør dig. Ej, jeg tager det tilbage, det der med ryste røv, det er sjovt. Det ægte svar, det er, at du er meget sådan, selvsikker i form af, at du er ligeglad med, hvad andre tænker. Det skal man også være, men kun til midten. Så du skal! Ej, det er sjovt ikke. Men ja. Jeg er ikke noget nær skadet, men jeg er også selv skadet. Ja, men bror, jeg vil sige det, din stærkeste side, uanset om det her er et rigtigt svar eller forkert svar, bror, så vil jeg bare lige sige noget til dig. Jeg er virkelig glad for, og jeg synes det er fedt, at du kan være så ligeglad med, hvad andre tænker, og du er bare dig selv. Ja, og jeg svarer. Du skal virkelig være stolt af, bror. Ja, jeg har en melding til alle jer, der kigger med, det er den. Hvis det er sådan, I har noget mod jeres svatbarbla champagoo, I kan bare slikke den så bare, at bro, jeg troede, du skulle til at sige noget fucking. Nej, jeg skal til at sige noget vigtigt, som jeg gerne lige vil brænde på banen. Og det er den, alle jer, der har noget imod mig, sådan personligt, ikke? Eller bare så generelt, ikke? I kan bare slikke min røv så meget. Altså så meget, at jeg føler, jeg gerne nu, og så tænker jeg sådan, hey, så har jeg lige til at stoppe. Jeg skulle lige til at sige, hey, så har jeg lige hjem til at slikke det færdigt. Stop, bror, hvad laver du? Bro, vi var i gang med at snakke om noget fucking rørende, bror. Jeg troede, du skulle sige noget motiverende, så nu snakker om, folk skal slikke det røv. Nej, jeg sagde, hvis de har noget imod. Stop, bror. Jeg vil lige sige noget, jeg vil komplimentere dig. Jeg vil sige, at jeg er fucking stolt af, at du bare kan være dig selv. Gennem de her 4 år, hvor vi har lavet YouTube sammen, bror, der har du bare været dig selv, og du har kørt på klant. Du har ikke ændret dig, bror. Fame, bror. Det har ikke ændret dig. Fame. Jeg er bare stærk. Vi er ikke fame, bror. Jeg er bare stærk, og du kan godt champagne. Nej, men jeg er altså, du har ikke ændret dig en skid. Du er bare stadig dig selv. Tusind tak. Så kan jeg bror dig. Bror, jeg mener. Tak for 4 år, bror. Tak for 4 skønne år, bror. Det har været en fornøjelse. Tak, min elsker, bror. Du betyder alt for mig. Og du er den, der har givet mig mod til at være den, som jeg er sådan 100%. Og til at kunne springe mig ud af, hvad hedder skabet, det? Nej, det skal jeg. Ligesom en pube, der bliver til en sommerfugl. Nå ja, okay. Wallah, bror, hør. Og jeg ved ikke, hvor du siger, at folk hader dig sådan, bror. Folk elsker dig. Jeg sagde til dem, der har noget. Bro, ærligt snak. Jeg synes, vi skal give, og jeg har ikke anerkendt dig nok, men bror, champagne er fucking stor del af YouTube-kanalen. Så jeg synes, vi skal give champagne hvor meget? Hvor mange likes? Altså, jeg er meget efter de der
Nu skal du tænke på det til dig selv. Ah, til mig selv. Mm. Det er fordi mig, jeg tænker på de der 577 likes. Yes. Ærligt snak, jeg sker om 577.000 likes, hvis I elsker champagne. Ærligt, bare smæk den der fucking like. Kommenter. Alle sammen kommenter i kommentaren. Jeg elsker champagne, eller vi elsker champagne. Skriv det i kommentaren, jeg sørger, vi elsker champagne, min fucking bror. Yes, tusind tak, fordi I så med, shababs. Husk at like, subscribe. Og hvis du godt kunne tænke dig at komme på skærmen, så skriv, vi elsker champagne her. Det ved jeg ikke, det kan der er jo nogen, der skriver endnu. Skriv kommentaren, vi elsker champagne. Tusind tak, fordi I så med. Der kommer snart fucking god content ud, jeg lover det. Jeg er under sagen, jeg er på sagen. Jeg tror, man kalder det under over. Men tusind tak, fordi I så med. Vi ses snart. Yalla. Lad mig da kolde mig for finger og hos.